Vi ser på lidt forskellige firmaer, der kan hjælpe os med møbler til vores kontor, og falder egentlig ret hurtigt over for Lomax, fordi vi synes, udvalget ser rigtig fint ud på hjemmesiden. Og efter egentlig at have taget kontakt, får vi et super hurtigt svar. Vi snakkede tingene igennem til mødet i forhold til, hvad vi godt kunne tænke os, og hvad idéer vi havde. Og heldigvis har Lomax jo masser af forskellige prisklasser, så vi kunne både gå lidt op og gå lidt ned, så det passede lige præcis til budgettet. Allerede inden for første møde får vi et super god connection, så vi beder om et bud. Og da vi modtager det bud ugen efter, der siger vi egentlig god.